Velkommen til en kort præsentation af CA-modulet i Microsoft Dynamics NAV. Jeg vil præsentere, hvordan en kontakt ser ud i navn, samt hvordan vi opretter forskellige segmenteringskriterier og anvender disse kriterier efterfølgende til at oprette en målgruppe. Vi vil også se på, hvordan man opretter et dokument på en kontakt, og til sidst så kigger vi på, hvordan vi opretter en salgsmulighed. I den her video der vil jeg præsentere modulet som salgs- og CM-chef, hvor du i det rollecenter kan se aktiviteter, der berører disse arbejdsfunktioner. Og fra rollecenteret der kan jeg også tilgå mine kontakter, hvor jeg kan se, at nogle af kontakterne er listet med fed, og andre ikke er. De kontakter, der er listet med fed, er typen virksomhed, hvorimod de andre de er typen personer. De personer, som ligger under virksomheden, er tilknyttet til den virksomhed. Det kan vi få bekræftet ved at klikke på Naviger og tilknyttede kontakter. De personer, som ikke er tilknyttet nogen virksomhed, de vil ligge sig øverst på listen. På vores kontaktkort der har vi forskellige faner, så vi kan berige den med yderligere information, men vi kan også anvende forskellige profilspørgeskemaer, hvor vi stiller nogle spørgsmål og svarer på kundens vegne. For eksempel så har denne her virksomhed 1-99 ansatte. Den er familieejet. Det er en konkurrent. Og den klassificerer jeg som en type B. Så snart jeg har svaret på de her profilspørgeskemaer, så ligger denne information så under profilspørgeskema-fanen. Jeg kan yderligere segmentere denne virksomhed ved at angive, hvilken branche den hører under. Og i det her eksempel, så er det en reklamebranche. Og herunder, så kunne den så beskæftige sig med rejsebureauer. Under målgruppe, der kan jeg nu finde de kontakter, jeg har angivet. Her kunne jeg for eksempel ønske at finde mine klassificerede reklamekunder. Ved at tilføje kontakter, så kan jeg så finde mit profilspørgeskema og vælge svaret B, og mine kontakter kommer op. Denne liste kan jeg så eksportere og arbejde videre med i Excel, og herfra så kan jeg så sende det videre over i mit mailprogram. Hvis vi hopper tilbage på kontakten, så har jeg mulighed for at oprette en interaktion, hvor jeg kan anvende en interaktionsskabelon til for eksempel at indsætte et dokument. Og jeg kan indgive forskellige informationer direkte i navn, men jeg kan også vælge at indlæse dokumentet. Nu har jeg gjort det, så finder jeg den under interaktionslogposter, og herfra kan jeg få vist det importerede dokument. Jeg har mulighed for at oprette en salgsmulighed, som hjælper med at styre mine kontakter i salgsflåden. I det her eksempel der vil jeg rådgive om reklamebranchen, hvor jeg kan sætte en sælger på og anvende en salgsproceskode. Og den her kode den skal hjælpe mig med at styre, hvordan jeg kommer i mål med min salgsmulighed. I det her eksempel der skal jeg igennem fire faser. Den indledende fase, præsentationen, afgive tilbud og få en underskrift på min kontakt. Jeg kan berige den med en salgsværdi, med min egen holdning til, hvor stor sandsynligheden er for, at den her salgsmulighed den bliver realiseret. Og jeg kan vælge at lukke den med det samme og give en grund til, hvorfor jeg har vundet eller jeg har tabt den her ordre. I det her eksempel der har jeg vundet ordren, fordi jeg gav den bedste pris og gav en lille rabat. Tak fordi du fulgte med i den her lille præsentationsvideo af CA-modulet. Det her var kun et lille hjørne af CA-modulet i navn. Det kan mange flere ting, og dem kan du få præsenteret i nogle af de andre videoer, vi har.